sige, hvordan går det? Det går meget godt. Jeg vil sige, at sidste uge var nok min bedste uge på prep. Jeg synes, der skete så mange forandringer og nogle gode ting. Du ved, alle de ting, som jeg har været rigtig meget irriteret om, min krop, ubalance, begrænset mobilitet, og de ting virkelig har været pisse, men som jeg selv kunne kontrollere, men jeg har bare ikke sådan taget mig sammen nok til at gå i gang med det og gøre de ting, små ting. Og det er jo det, sådan den her diæt handler om, at jeg skal gøre de små ting, fordi det er de ting, der skiller mig fra de andre. De ting, de andre ikke gider gøre på diæt. Det der kedelige ting. Og det er de ting, jeg gider gøre. Jeg har investeret rigtig meget i det her. Og jeg ved bare, når jeg står på en scene, det kommer til at gavne mig så meget. Især min fysik, når jeg kan åbne mere op på mine skuldre, mine hofter, alt det her. Så selvom jeg havde det sådan lidt hårdt, sådan energimæssigt sidste uge, så var det min bedste uge alligevel, fordi der skete alt det der positive ting for mig. Og nu i den her uge, det er også gået fint. Hvor mange procent er du klar i forhold til 6,5 uge? Det var bare et spørgsmål, jeg vil stille dig. Ja, men jeg vil sådan dele det op i to ting. Ja. Hvis man sådan vurderer ud fra min fedtprocent, så synes jeg faktisk, at jeg er rimelig langt nede. Men hvis man tænker på det der med hårdhed, og den er helt tør, så er vi der ikke endnu. Så jeg vil sige, 80% er vi, synes jeg. Okay, 80%? Ja, jeg synes, jeg er 80%. Okay. Synes, helt det svinger, hvor meget væske jeg har i kroppen. Nogle gange så snyder det til ligner en, der er sådan, du ved... Det er jo din egen kritik. Ja. Det er jo din egen kritik. Det er lige der, hvor jeg er ikke med. Fordi at jeg er ikke enig i. Fordi at jeg så dig for 3 dage siden, og det jeg så... Jeg føler fedtprocentmæssigt, du er på 80%. Det er jo det, jeg siger. Du mangler lidt histopis. Du mangler lidt smule på baglåg på lænden. Ja. Og så væske, det er slet ikke... Det er fuldstændig ligeglad med væske, og hvor væske du er og sådan noget. Vi gør det modsat. Fordi for mig, det er kun godt, at du har væske i kroppen. Ja. Jeg er kun glad for det, fordi at det holder dig anabolisk. Det holder dig, at du ikke bliver drænet, det der væske, det holder din energiniveau højt. Og nogle går skader også, som ikke dihydrerer. Ja, lige præcis. Og så det var risiko for skade, og så det er en eller anden form for forsikring for din krop. At du er bare forsikret, altså du holder din krop anabolisk og tight og lav fedtprocent, men stadig fyldt. Det er jo det vigtigste er, at du ikke er flad. Vi har ikke set en flad Ali, selvom du er 6,5 uger ude, fordi vi har startet diætet professionelt i god tid. Ja. Så push-træning. Push-træning. Lad os gå i gang. Vi har et show i... Ja. Han er altid frisk. Vi har et show lige efter Alicante. Jeg tror faktisk ugen efter. Så fra søndag til næste søndag er der et show. Så vi har faktisk snakket om, at vi ikke skulle bare i stedet komme hjem fra Alicante, og så måske direkte blive der 2 dage ekstra i Alicante efter showet, og så flyve videre til Frankrig. Ja, fordi det er Nice. Nej, Lille. Lad mig lige sige Alicante til Nil, eller til... Jeg tror ikke, jeg er så langt igen. 1800 km, det tager 16 timer i bil. Det er faktisk ret tæt på. I bil? Det tager 16 timer i bil. Og det koster sjovt. Men prøv at overveje, bro. Så er det med flyveren, det tager 2 timer. Max. Ja. Det er sådan her. Jeg tror, jeg skulle ikke køre med dig, Lars, 16 timer eller andet. Jeg ved det godt, til at gå galt. Kan man egentlig godt leje biler i sådan der, og så køre fra lufthavn til lufthavn? Ja, afleder i en anden sted. Ja, 100%. Jo. Hvor det gør meget griner. Ja, det kunne det, men... Så der er sådan en roadtrip der, så besøger vi nogle gyms derhen af sådan her. Prøv at fortælle historien med George om det, bare afsætte i ørken der. Jeg tror, det bare var... Det var det i Alicante, hvor jeg kørte, ikke? Ja, ude i ørken et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor du var lige pludselig. Kom ud i Pablos her. Vi havde jo bare alle sådan en tur, vi skulle... Nej, hvad fanden var det, vi skulle? Vi skulle tilbage til showet. Vi skulle ned og købe smøger. Vi skulle ned og købe smøger. Ja, vi skulle ned og købe smøger, og vi havde bare snakket om, det skulle vi lige få gjort, inden vi tog videre. Så fik vi bare... Vi kørte også efter sådan noget på Maps. Så kom vi bare ud et eller andet sted på en eller anden fucking vinmark. Ser jeg godt ud? Og det dufter godt. Det var så fuck det der sted, det lignede sådan et kartel. Vi kørte på sådan en grusvej, der bumlede og sådan noget der. Det var faktisk sygt. Det var faktisk lidt nøjeren. Men George er jo sådan virkelig bange for at køre i bil sådan hurtigt. Ja, han var ved at skyde i bukserne, da jeg kørte den i byen også. Ja. Jeg var ret sur der på det tidspunkt. Og jeg insisterede også på, at jeg gerne ville køre hver gang. Det ved jeg ikke hvorfor. Jamen, jeg tror, du orkede bare ikke folk langsom kørsel og alt det der. Jeg ville selv køre, så kunne jeg køre så hurtigt, jeg havde lyst til, ikke? Ja, og så blev det bare nogle gange lige lidt for meget for George. Har du tjekket vægten, Ali?
Jeg tror, den er røget ned på omkring 86,5. Den ligger der. Ja. Jeg har ikke tjekket 100%. Jeg tror faktisk, jeg er nede på 86,5 efter, om jeg har hydreret nok eller ej. Synes, hårdhed begynder at komme. Jeg glæder mig til homesick i det. Ja, og tørhed, det er sådan, den går lidt stå. Den er jeg ikke helt. Men det laver vi om på fra søndag. Hvis alt det, som du får ret det hele, men jeg tror. Slå på alt, hvis I kunne mærke det, at hvor hård han er. Det er sygt, mand. Stiv bryllupspik. Fuldstændig med blød over. Sådan sharp. Man skal først blive pro og komme stille sig ved siden af en. Stille op til en pro-show, så bagefter man får lov til at sige sin mening. Ja, der er 100% dem, der måske har et eller andet, sådan, de tror, de har haft en sindssyg oversigt, hvor de har taget 20 kilo på, og så tror de bare er det næste i Olympia i oversiden. Men lige snart de skræder ned, der er ikke så er der bare ikke en skid, og de ligner bare lort, og så falder de ned. Dem har jeg oplevet flere af, hvor de tror, de er sådan, men så når Jonas har lige bollet den ene efter den anden på scenen, så falder de lidt ned, eller... Ja. Så... Men helt ærligt, den der viste, det var ikke den der hest, ikke? Mod Jonas. Den der spanioler i Classic Fysik. Ja. Trust me, Jonas var pro i dag. Ja. Hans size, det var sindssygt. Han var kæmpe, ham der hesten. Ja, vis ham hesten, han ikke tog os, ikke? Ja. Så kraftedeme, vi var pro i dag. Nej, så var jeg gået i overall. Nej, det er overall, han blev pro. Nå, blev han pro i overall? Han blev pro, ja. Nå, for det der var i min klasse jo. Ja, han blev pro. Og blev han vandt over alle? Nej, der var flere pro-kort. Ja, hvor mange var der? Det var 2 eller 3 pro-kort. 3, tror jeg. Det var 3 pro-kort. Det var Olympia, det var 3 pro-kort. Top 3, han var pro. Ja, det er fordi han blev, Susanna han blev. Han fik tredje ind. Ja. Altså i år eller hvad? Ja. Han fik tredje. Han tredje, ja. Jeg lover jer en ting. Jamen ja, vi har jo sagt, jeg har lavet sådan en pakistansk, afghansk. Han laver sådan lidt iransk, kurdisk, og så har vi dig sådan dansk, du kan lave sådan lidt norsk, svensk. Han er Machine-TV. Ja, og så har vi George, Mr. Ghana, Sydafrika. Ja, vi har hele verden, mand. Vi har hele kontingent. Holder på en Asian. Jeg er jo altså Mellemøst-Asian. Ja. Du er asiater lidt, hvis vi går helt tilbage. Hvis vi tænker over det, ikke? Dengang... Du kan ikke nævne en asiat. Genghis Khan. Ja, Genghis Khan, det er jo... Jeg kan faktisk ikke nævne en asiat i Danmark, der er god body. Hvad? Du kan lige nævne en asiat i Danmark. Ja, jeg har haft en klient. Ja, han har haft en flot ramme. Husk om den der Ima, der mens fysikeren. Han er også afghaner. Han er også afghaner. Det er det samme, ja. Men der har ikke været en Asian. Hallo, seriøst, men afghaner, de har sygeste genetikker. Der findes sådan nogle genetikker i Afghanistan. Og ham der lille mands fysik, hvad hedder han? Ham der, han vandt pro-kort i... Jimmy Potvin? Er det ham der Jeremy? Nej, det var ham der, din ven. Nå, Ale, han hedder Ale, Mohammed Ale, ja. Han kommer også, Alkande. Er det rigtigt? Han kommer også, ja. Ham der lige? Ja. Ham der laver det placeringer. Ved du, hvad vi snakker? Ham der Alkande med en pro-card, ham der er mens fysik, min kammerat. Det er sådan en lille 50 kilo. Momo? Ja, Momo. Ja, han hedder Momo. Okay, jeg tror, det er præcis, ja. Nå, men let's go, Ali. Så bliver vi lidt. Så tager vi direkte til lille Frankrig. Ja, 100. Ja, Ali, kom on. Jeg har det. Shit. Godt mærke stille og roligt, at styrken ikke også stille og roligt med ned. Men jeg prøver at holde den så op som muligt. Men det bliver bare naturligt, at de sidste 5-6 uger, at det bliver ikke kommet til at gå mere ned. For mindre kulhydrat, samt cardio.
Altså kør dem hurtigere, gå op i tempo. Jeg kan ikke køre det så langsomt. 10, 11, 12, 13. Last one. Thank you. Det er sjovt, hvordan rollen er vendt om fra sidste år til i år med mig og Jonas. Hvor sidste år, der var power i mig. Jeg trækker ham igennem lortet. I år har vi skiftet. Jeg sagde også faktisk til Jonas for et par dage siden, hvor jeg sagde til ham, prøv at nu rammer vi cirka 6 uger ude. Det er rigtig vigtigt. Altså min coach er der forvejen for mig. Jonas har bare været meget på ferie og alt det her, så han har haft meget at se til. Så jeg bare sagt og bedt ham om, de næste 6 uger ikke kan have fokus på mig og være med til at presse mig nu, hvor jeg ikke har styrken. Og det har du selvfølgelig, det vil du selvfølgelig rigtig gerne. Og det er bare for mig, det er en game changer at have en træningsmarker, som kender min krop, som rimelig godt ved, hvor meget jeg kan presse mig, hvor meget energi jeg har. Og det er det, Jonas er god til, så jeg har brug for ham til at presse mig de sidste 6 uger, ikke? Og du er der bare for mig. Jeg føler, at vi har en plan nu. Hvis vi bare følger det, som vi har gjort i off-season. Ja. Men jeg siger ikke, hvor meget der er sket. For eksempel bare med min ryg, for eksempel, ikke? Ja. Min ryg er nok det vildeste, faktisk. Synes jeg, i forhold til de fremskridt der. Ja, det er faktisk fucked up. Bare detaljer og bredde og dybde. Ja. Men det er også det, vi har gjort. Vi har bare hiv og træk i alle vores træninger. Tunge træninger. 2 rygdage også. Ja, det er rigtigt, ja. Og kædedage også. Lige præcis, men det er jo det, der er så vigtigt, at vi havde sådan et program lavet, hvor vi både havde til bredde, men også til dybde. Så når jeg gik på scenen, så er det ikke fordi, at vi har bare kørt nogle lats igennem, og så er bare dybden, der mangler, ikke? Det er faktisk, hvis du så på det billede, ikke? Hvor balanceret det var, vi har faktisk bygget det. Så det viser også bare, hvor vigtigt det er, at du har lavet et træningsprogram, der er skræddersyet til dig, eller til jeres mål. Og mig og Jonas, vi mangler begge 2 ryg, så det var helt perfekt, at vi kørte på den præcis samme træningsprogram, med de samme næsten weak points på de forskellige steder. Det, man skal arbejde på, det er sine weak points. Okay. Det er jo undeniable. Let's go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sindssygt, bro. Det går easy. Kom op på 12. 12. Fortsæt. Kom. Bare sjovt, når man får sådan lidt tyndere hud. Når man har sådan det her sleeves på, så giver det bare så mange mærker. Jeg skal bare passe på om et par uger, at jeg ikke bruger den for meget, fordi det kan give hudafskrabning, når du virkelig har det der helt tyndt hud. Det skal man passe på med, især når man skal også skrabe sig. Og det er det værste. Barbering på prep den sidste uge, der ikke jeg havde mest. Jeg vil hellere være 2-3 timer på trappen, end jeg vil barbere mig. Det tager fucking 2-3 timer. Og chancen for, at man går helt skin igennem, det er faktisk virkelig småt. Du kommer til at barbere dig, slå dig og skrabe dig, og jeg ved ikke, alle mulige steder, så... Er det ikke også det værste for dig, synes du? Barbering? Ja. Det er noget af det værste, synes jeg. Jeg er så elendig til det, hvor jeg gør det lige til sidst. 2-3 dage før, så tager jeg helt lortet. Det er fucking dumt. Ja. Helst skal jeg gøre det lidt før, i hvert fald den store hæk. Ja. Store hækkesaks først der. Og
Så kan man finpudse til sidst sådan der, ikke? Så skal man bare være god til at smøre sig bagefter. Det er faktisk undervurderet. Ja, det er sindssygt, jeg går meget op i det. Jeg spurgte mig meget, så det gjorde bare min tan lå også godt. Ja. Det føles så godt, at jeg kan åbne op på mine skulderblade, og jeg kan åbne helt op begge steder. Det er en ting, jeg virkelig har døjet med, fordi min venstre side ikke helt kunne gå op, så åbne helt op. Og nu føler jeg bare sådan en hel menneske, den er bare skubbet sig ud. Det føles så rart at få meget mere kontakt i den side, hvor man altid har haft problemer med. Så lav jeres mobilitetsøvelser. Det er noget af det bedste, I kan gøre for jer selv og jeres livskvalitet. Jeg har seriøst åbnet op for min nakke, skulder, rotatorkop, min ankel, min hofter. Godt mærke slutningen af træning. Energiniveauen, den er bare nede i bunden. Men det er også et godt tegn, så ved man, at man har givet en gas i ned i træningscenter, hvor du har brugt det energi, du skulle. Så. Det er godt, det er det sidste øvelse. Shit. Okay. Der er noget til det er noget til Ali Khans kanal. Vi giver 3 tips. Første tips, du giver noget til pre-workout. Du giver noget til post-workout efter træning. Og jeg giver noget en tips til morgenmad. Nem, hurtig morgenmad. Og det skal være nem, hurtigt. Jeg vil altid anbefale det nemme, og noget maven kan altid fordøje. Så derfor jeg har altid mine favoritter ris og lidt smødet protein. Måske 150 gram kylling, som er også en let fordøje i stedet for oksekød. Og så noget ris. That's it. Put noget salt på, drik en væske. Og det er faktisk det, jeg gør. Bam! Jeg tror, i forhold til post-workout, så tror jeg vil starte med at også gå i en kulhydratsvej, hvor det er nemt optageligt for maven. Og så skal det både være... Jeg kan godt lide at blande det, så du både har form for kompleks kulhydrat og så en hurtig optagelse. Så måske vil jeg spise et æble lige efter træning, hvis det skal være sådan helt. Og så æde min ris, oksekød, fordi det er højere på fedt, B12-vitamin og sådan nogle ting. Og rigtig godt i forhold til muskelopbygning. Og masse kreatin i kødet. Masse kreatin i kødet. Så det tror jeg vil være min go-to. Også fordi det er højt i fedt. Jeg vil anbefale en møgsvinshake til morgenmad. Det bestod af 25 gram proteinpulver, en banan, 50 gram peanut butter, istegninger, det er det vigtigste ingrediens til vores shake. Istegninger, 3-4 stykker istegninger. Og så jeg vil gerne putte en proteinbar ind i shaket også. Og plus 100 gram grøn. Shake det, drik det, jeg lover dig, at du bliver glad for det. Og så der omkring der er 1200 plus kalorier i. Vi skal runde den af. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi vi måtte være med. Det er en kæmpe fornøjelse. Og tak, fordi vi må være med til din rejse fra her de sidste 6,5 uger. Jeg vil love på hans vejen også, jeg lover. Vi har din ryg, og vi skal nok dukke op så tit som muligt, som du orker os. Og støtte op. Og hvis du har lyst, at vi skal rykke træningerne til 16:30 eller sådan nogle ting, jeg vil i hvert fald gøre det med glæde. Klokken 6-7, det er lidt for sent for mig, fordi jeg kommer tidligt op om morgenen. Min energi allerede bliver færdig lige derovre. Nej, husk. Like, subscribe, eller kommer fedt med. Eller det må jeg faktisk ikke. Cut!